Arne, hvordan var det, at vi startede hele det her salg af båden? Det startede i 1983, hvor min far var træt af at producere både, fordi der var lidt for meget stress på. Så vi startede både salg af nye og brugte både fra Lunderskov, hvor vi bor i dag. Og det er så udvidet med flere mærker hen ad vejen. I forvejen var vi Mercurie-forhandler, så vi er faktisk vi har 40 års jubilæum som Mercurie-forhandler. Hold op. 40 år? Ja. Er I med hernede hver gang? Ja, hver gang. Vi kan se på vores salgstal. Det år, hvor vi er med på messen her i Fredericia, sælger vi bare mere. Det er bedre år med en bedre bundlinje. Fordi mange kommer hernede og har interesse. Og det virker ligesom hele året. Vi er jo nede og se jeres både dernede. Kan vi få tilbud på sådan et bådsæt? Så det virker i lang tid at være med på en bådmesse. Ja, det kan jeg forestille mig. Hvor I har butik, Er det i nærheden af Kolding? Det er det, ja. Det er 10 km vest for Kolding. Og både fylder meget. Altså, vi har jo store arealer. Faktisk 5 haller med nye og brugte både. Plus en del udendørs udstillinger også. Og vi har et motor- og bådværksted på knap 1000 kvadratmeter med bundmaling, montage, udstyr og alt. Og der har vi så 5 rigtig dygtige mekanikere, som elsker at skrue i både og nørde med det. Jeg kom til at tænke på, Arne, i 2008, da krisen den startede. Ja. Det har jo været krise for mange forskellige, og det har selvfølgelig jo nok også været for Bøges både. Ja. Hvordan har det så gået efter 2008? Det er faktisk, altså vi havde jo et stort lager, der skulle ryddes op. Og det fik vi gjort inden for forholdsvis kort over række. Så alle de gamle både, de kom ud. Men vores importører gik konkurs. Det var et fordyrende mellemled. Det har vi fået væk i dag, så alle både, motorer, trailer, vi får i dag, det får vi direkte fra producenten. Så det der mellemled, det er væk. Så priserne er jo ikke steget de sidste 10 år. Det er næsten samme priser, fordi det er direkte leverancer. Okay. Det vil sige, at nu er der opgang? Nu er der opgang, ja. I år har været det bedste år, i hvert fald over 10 år. Den start på året her, både januar og februar, har været helt fantastisk. Vi har mange solgte både, som skal leveres her i foråret, både nye og brugte. En stor snak, som vi ikke har haft rigtig længe. Så det er rigtig skønt, og finansieringsmulighederne, de er rigtig gode. Plus, vi har haft super godt vejr i 2018, og mange familier kan se mulighederne ved at have en båd. Hvis man ser kurs mod fjerne og kyster eller andet, jamen, samle familien, tag noget mad med ud på båden, spis derude, eller fange en fisk, eller stå på vandski, eller bare nyde naturen. Ja, helt sikkert. Ja. Arne, ved du hvad? Vi siger rigtig mange tak for det her, og så tror jeg, at vi slutter for den gang. Velbekomme.